Ej, hvem lukkede dig ind? Det er jo rent tortur, det her. Jeg skal nok lukke dig ud. Det lover jeg. Slap da lige af, det er jo bare en flue. Jamen, den er lige så meget ret til at være fri som dig. Ej, den blev vi dit hår. Shit, den der ude efter din is, giv den da lidt. Nej, du er du syg i hovedet? Jo, så flyver den jo videre. Nej, giv mig en bog. Ej, ad, nu er den min is. Man kan jo ikke bare gå rundt og dræbe alle de små væsner. Jeg kan heller ikke lide dem, Kim. Men det er bare insekter, ikke? Altså, prøv nu lige at være et mandfolk, Kim. Lad os prøve at se fra en anden vinkel af. Hvis der nu kommer en atomkrig, og alle de små insekter vil blive på menneskestørrelse, på grund af den radioaktive stråling, så er jeg overbevist om, at de vil aldrig glemme dem, der har været ond mod dem. Men husk, dem, der har været god mod dem. Altså, sådan hænger verden jo ikke sammen, Kim. Jeg siger til politiet! Du siger ikke en lyd, gør du! Nu kommer jeg tilbage! Jeg skal have noget frugt i vejr! Hold kæft den arm, mand. Hvad fanden tror han, han laver? Står han bare og tror, han skal bestemme over os? Ja, det skulle da godt være med en atomkrig. Thank you.